for you, whose eyes open wide. Der er nogen, der sådan lever op til nogle fordomme omkring, at det er sådan et gammelt flippersted og sådan nogle ting. Men der er også mange andre. Altså, folk er jo enormt forskellige her. Svanholm, det er den perfekte indianerstamme. Svanholm står og er på vej til et generationsskifte. Ja, cirkus. Vil du ikke have noget? Altså, man bliver jo ikke fed af at dyrke løg og porre og gulerødder. Økologi er jo ikke en snus bæredygtigt, hvis ikke man også kan leve af det. Jeg hedder Bo Læsø, og jeg er landmand, og jeg har været landmand her og været med til at købe godset for nogle 20 år siden. Altså Svanholm, det er bygget op på tre vigtige forudsætninger. Det er, at det er økologisk, det er, at vi har en fælles økonomi, vi slår pengene sammen, og at vi beslutter uden afstemning, vi skal være enige. De tre ting startede vi med, og dem har vi den dag i dag. Og det fungerer godt. Jeg hedder Claus, og jeg har boet på Svanholm i godt 7 år. Jeg bor sammen med min kæreste Karen og vores 2 børn. Karen er kommet til senere. Jeg har hentet hende udefra det virkelige liv. Og vi skal giftes på lørdag. Jeg hedder Karen, og jeg skal snart giftes med Claus. Du vidste den bare, at jeg ikke brugte den rigtigt? Nej, det var fordi, at jeg vidste den ikke. Det er bare fordi, at... Typisk hverdag for mig, det er selvfølgelig at stå op om morgenen. Det er lidt for tidligt. Vi står op som regel mellem 6:15 og 7:30, og ungerne kommer op, og vi spiser morgenmad sammen. Og så tager jeg som regel og stod der lidt over 7:30, og siger farvel til ungerne. Jeg skal mor følge deres skole der, Julie. Det er meget godt, hva'? Jeg arbejder i København. Jeg er det, der hedder udarbejden her på Svanholm. Man har så en 4-dages uge, så jeg kun skal afsted 4 dage om ugen og 1 dag fri. Har du skoletasken, Julie? Ja. Jeg skal Vi skal cykle, ikke? Jeg skal cykle. Jeg har en lang transport, selvfølgelig. Jeg kører som regel i bil til Frederikssund og tager toget og cykler sidste stykke. Og det, ja, altså det er selvfølgelig lidt surt, kan man sige, men lige nu er jeg glad for mit job, og nu skal jeg snart på barsel, så det er sådan, så ligesom lidt luft igen, og så skal jeg sådan beslutte, hvad jeg så skal, altså fordi på stik kunne jeg godt tænke mig at finde noget, der var tættere på, så jeg ikke har den transport. For den er ikke sjov, altså den tager meget af min dag, ikke? Og man kan sige, det er selvfølgelig nogle af de ting, der er flyttet på landet, det er, man risikerer den der lange transport til sit arbejde, og det er så en af de omkostninger, kan man sige, i gåsøjne, da jeg flyttede på landet. Første gang, jeg kom til Svanholm, der kom jeg cyklen og skulle besøge Claus, og vi var meget nyforelskede, og det var meget spændende. Og der kan jeg bare huske, at jeg så det der gods, sådan langt fra. Det var sådan en august-sommerdag. Og det var meget fascinerende, det var meget dragende. Det var sådan, både sådan lidt historisk sådan, vingesus, der var over det, og så var der sådan bare utroligt smuk, fordi alting var grønt, og det var sommer, og solen skinnede, og jeg møder nogle mennesker med det samme, som kender Claus, og der sådan falder ind i de rammer, kan man sige, med det samme. Jeg følte mig hjemme så meget hurtigt. Folk er jo meget forskellige her. Det er klart, der er nogen, der sådan, hvad skal man sige, lever op til nogle fordomme omkring, at det er sådan et gammelt flippersted og sådan nogle ting. Men der er jo også mange andre. Altså folk er jo enormt forskellige her, og det synes jeg også, at jeg ret hurtigt oplevede. De mennesker, som jeg sådan kom til at snakke lidt med i forbindelse med, at vi lavede ting, eller Claus kendte nogen.
Så jeg synes ret hurtigt, at jeg fik sådan en bredde. Altså bredden i folk her også. I børnene, som ligger her på godset, der kan børnene gå fra de 0 til 6 år. Og de bliver så passet af de voksne, eller nogle af de voksne, som også bor på Sandholm. Det vil sige, at de kender de voksne fra andre dele af deres hverdag. Samtidig med, at man kan sige, at børnene er en integreret del af der, hvor vi bor. Det er ikke en institution, som ligger langt væk, som man skal hen til og tilbage fra igen. Plus, der har mange muligheder for aktiviteter. De kan gå i skoven, de kan gå i køerne, de kan tage til stranden. De kan se på, i princippet også nogle af de andre produktioner, som er på Sandholm. De kan se mor gå på arbejde, de kan se måske far er på arbejde. Så det giver en helt anden helhed i børnens hverdag. Og ikke de samme opsplittelser, som man ellers har, når man skal hen et sted og aflevere sit barn og tilbage igen til den almindelige hverdag. Jeg er udlært bygningsnikker, og jeg har arbejdet i det, vi kalder bygningsgruppen her på Svandholm i alle 7 år. Hvor vi reparerer og vedligeholder, istandsætter og river ned og gør ved i vores bygninger rundt omkring. Der er nok at tage fat på. Der er mange opgaver, både store og små. Lige fra stoppet afløb og knækkede tv-antenner til produktionen af nye vinduer og udskiftning af stråtag. Vi laver alt praktisk arbejde. Altså, da jeg flyttede på Svandholm, der startede jeg sådan langsomt op med at være gæst i en rumtid, for ligesom at prøve af, hvad det var for noget. Ikke? Men og så flyttede jeg så ind nogle år senere, som fast Søren Holmer, som man siger. Altså, om det har forandret sig, det tror jeg ikke sådan, altså, måske mine illusioner til nogle ting, ikke? Men så har jeg fået noget andet i stedet for. Ikke? Altså, jeg tror stadigvæk på fællesskab og på, at det kan lade sig gøre. Og det kan det jo også. Det fungerer jo fint i dagligt. Det gør det. Ved siden af mit job i bygningsgruppen, så har jeg så den her lille gårdbutik. Det er en butik, vi har af flere gode grunde, blandt andet for at kunne afsætte vores varer, som er produceret på Svandholm. Det er jo en stor opgave og en svær opgave at drive sådan en butik herude på landet. For der er ret langt imellem sådan rigtig overbeviste økologiske forbrugere. Der er en almindelig skepsis over for foretagene. Der er ingen tvivl om, hvis vi lå inde på Nørrebro, så ville det være en forrygende virksomhed. Det er med fynd og klem, at det kører rundt, ikke? Men vi har mod på det, og vi prøver jo at finde på nye tiltag hele tiden, der gør det interessant at komme her. Også for turister. Der er en del turister her i omegnen. Det, vi skal bruge selv i de små husholdninger til morgenmad og lignende, det henter vi over i storkøkkenet. Og der kan vi hente hvad som helst. Altså, vi har jo en fælles husholdning og har ikke typisk brug for at skulle ud og handle og købe noget. Vi har det hele. Jeg hedder Evo. Jeg har boet på Svandholm siden 78, da vi købte godset. Og kom her som fraskilt med min datter på 7 år. Det, jeg synes, der var spændende, det er det sociale eksperiment. Jeg var egentlig ikke særlig fokuseret på det økologiske i 78. Det var da meget godt. Men jeg købte ikke selv økologisk, eller forsøgte på det på det tidspunkt. Jeg begyndte at lave ost. Brieost er det. Hvidskimmelost for lang tid siden. Inspireret af, at vi har vores egen mælk, og det er oplagt at bruge den. Gå ned i stallen, bestil det i forvejen. Jeg vil gerne have 80 kilo mælk, og så får jeg det. Og så går jeg så herover i osterummet og laver osten. Jeg synes, det er fantastisk spændende, selve processen. Jeg spiser ikke så meget ost selv, men det gør mine medkultivister sande. De er glade for det. Den del er der også, at jeg gør noget til glæde for fællesskabet. Hvis jeg boede alene, så er jeg ikke sikker på, at jeg ville have lyst til det. Jeg hedder Poul Henrik. Jeg har været her på stedet i
det bliver så lige 23 år. Jeg har arbejdet med landbrug, og nu arbejder jeg med økologiske grønt og frugt. Bakeriet her er mest baseret på at levere grønt og frugt til supermarkeder. Og hovedkunderne, det er FDB Irma og ISO. Og så er der andre uafhængige supermarkeder og diverse enkeltkunder. Og her på Svanholm har vi forskellige aktiviteter. Der er folk, der arbejder ude. Vi har produktionsgrupper, vi har servicegrupper. Og det her er så grøntpakkeriet, hvor vi også pakker lidt frugt. Og det er det, jeg står for. Vi er den gruppe, som omsætter flest penge, kan man sige. Hvor mange FDV'er har du i dag? Ja, grunden var idéer om at bygge, jeg vil sige bygge samfund anderledes. Det var min idé. Og en miljøidé og en social idé. Jeg kommer fra landet og har været så omkring byen med uddannelse og fik små børn og blev meget, meget klar over, at jeg skulle ud af byen. Og kunne ikke og der skulle være noget overordnet idé i det også. Så derfor blev det det her. Der har vi et lille diverse frugtlager her. Med sådan rigtig med alt fra specialiteter. For eksempel ude i det specielle en mango, meloner, pære, kiwi, grapefrugt, æbler, citroner, appelsiner igen. Vi får dem hjem 2 gange om ugen. Og så har vi de her 2-3 dage at sælge i. Og så kommer der nyt. Og det er en kunst at holde 50 produkter i gang på den måde der, men det er det omkring vi er. Idealerne er lykkedes, men man kan altid sige, hvor er ideal kan aldrig opnås. Det har jeg aldrig haft nogen idé om, at det kunne. Jeg har altid haft idé om at være i en proces, og jeg har ikke betragtet det som andet end en proces. Og det er det rigtige, at være i en proces. Og kunne følge den, kunne være med til at forny den. Jeg tror ikke på, og det har jeg virkelig aldrig troet på, at vi havde et ideal for enden af regnbuen. Sådan er det. Jeg hedder Hans Ejner. Jeg kommer fra Sønderjylland, og jeg har boet 7 år her på Svanholm. Jeg kommer fra en landmandsfamilie, hvor man tilhører højrefløjen. Så gav vi et helt ud på det yderste højre. Ved pianisterne, eller Mogens, den gamle Mogens. Men nu er jeg så blevet klogere, eller hvordan man vil vende det. Monique. Hvad skal du lave i dag? Jeg skal plante squash og knoldselleri ud. Okay. Jeg skal ud og hyppe kartofler i dag. Det er lidt vådt, så jeg venter lige indtil det bliver lidt mere tørt. Jeg har husket før, var jeg meget, meget sur på SF. Det var der nok det mest forfærdelige, synes jeg. Jeg kan tydeligt huske det. Men så jeg har taget et meget langt spring fra højre til venstre. Og det arbejdsfællesskab, hvor vi har, hvor vi er en flok, der løfter i på samme hammel, som man kalder det. Det er meget, meget dejligt. Jeg har været landmand i al min tid. Gået alene på bondegården, og konen var selvfølgelig på arbejde. Og landbrug er som sagt et dejligt job, men det er også et ensomt, og der kan være et meget ensomt job. Hvis vi vander i bønderne, så kan vi ikke komme ind til resten. Det er også kraftlovning. Det, der generer mig mest, det er aldrig med møder. Vi holder møder om det ene og det andet, og snakken går op og ned og stolper. Og i stedet for at komme ud og bestille noget, det generer mig lidt. Men jeg har så valgt at gå meget lidt til fællesmøde. Det er faktisk ganske sjældent, jeg går til fællesmøde. Men det betyder ikke, at jeg ikke er engageret i Svanholm. Jeg er endda meget engageret. Men det kan man godt være under at gå til møder. Vi har jo en grøntsagsafdeling, både en stor grøntsagsafdeling og også en lille, som vi kalder en selvforsyning på godt en hektar.
Og de hygger sig med at plante på og selleri, men det er det have, der giver pengene. Men det er også her, det er lidt kedeligt i længden, for det er mange, mange timer op og ned af markerne. Har jeg prøvet at klippe en vorte brudgom før? Altså, selve eftermiddagen, der er jo sådan halvvejs åbent hus, ikke? Så der dukker folk bare op. Ja. Men til middagen, der er vi jo... Det er kun den nærmeste kreds. 90 personer. Det er den nærmeste kreds, er det 90? Ja. Ja. Det centrale sted på Svanholm, det er vores store køkken. Men ikke mere. Nej. Han sagde pip. Du var god nok. Okay. Der spiser vi sammen, og der henter vi vores råvarer, hvis vi ønsker at spise hjemme. Og der kommunikerer man. Der er alle opslagene, der er fordeling af bilerne. Det er centralen. Jeg hedder Frauke, og jeg har boet på Svanholm i 3,5 år og arbejder i køkkenet. Man kan sige, det er sådan en slags centrum for Svanholm, mødepunkt. Så udover at vi laver mad til dem, så kan folk også hente råvarer hernede i køkkenet. Altså mejeriprodukter, hvor en del af dem fremstiller vi selv, altså som yoghurt og creme fraiche og smør en gang imellem. Og så grøntsagerne, hvor nogle af dem kommer fra vores egne marker, og andre de bliver købt ind. Og så også købte varer, som ligger hernede i køkkenet, som folk kan hente og tage med hjem. Jeg havde tænkt mig, at de skulle have flødekartofler i dag. Det er noget, som man altid kommer til at spise for meget af. Skal det ikke bruge flere til kage? Det de skulle bruge det til bryllup. Okay. Ja, det er opbygget på den måde, at der ikke findes en chef, men vi er principielt lige ansvarlige for, altså, at det fungerer. Men så har vi selvfølgelig fordelt nogle opgaver, så der er en eller to personer, der står for en bestemt ting. De der parboldris, det er nogen, der haster utrolig meget. Ja, det kan være rart, at få dem så hurtigt som muligt. Ja, okay. Jeg drønner ned og ringer til solhjulet, og så kan vi lægge nogen i til morgen. Så har vi den i morgen sent formiddag. Okay, let's rock and roll. Det gør vi. Så laver jeg en liste om morgen med alle de ting, der skal laves i løbet af formiddagen. Og så bliver vi enige om, hvem det er, der skal lave tingene. Jeg har en bestilling kørende til morgen formiddag. Jeg hedder Claus. Jeg har boet på Svanholm i lidt over 6 år. Jeg har 2 børn heroppe. Jeg har en kone. Jeg arbejder her i køkkenet. Der er min arbejdsplads sammen med køkkenpersonalet, som laver mad til kollektivet. Ja, jeg har faktisk lige formet sig selv. Jeg har en lille virksomhed, der laver mad ud af godset. Festmad og firmamad og alt muligt. En angående Karen og Claus' bryllup. Vi er her hele madholdet nu, og vi starter på lørdag kl. 13. Vi har lavet en forløbig menu, som vi selvfølgelig kan komme med indvendinger imod. Vi har 2 hele oksekøller, som er rundet benet og som vi farserer, som det meningen skal ligge på bordet på spækbrædder. Og som folk selv skærer af. Ja, altså hvor mange der kommer? Hvor mange? Jeg tror måske, der sidder 45 som holmer deroppe. Ja. Det er det snit, jeg har lavet, så jeg lige lavet et snit med en kniv. Så vi får lidt mere plads til at fylde den, ikke? Så kører vi. Vi hælder noget vand med bare. Ja. Så det bliver baseret lidt. Jamen skal vi hvor groft skal det skæres? Bare groft. Ja, det gør ikke noget. Jeg tror vi har været for dårlige til at bruge stedet og markedsføre os udadtil har vi stort set ikke gjort på den måde. Vi har ikke det ligger ikke rigtig, der er ikke rigtig nogen marketingsfolk der bor her eller gør det på den måde, men vi har diskussioner om at vi skal markedsføre os og gøre os mere synlige. Altså også af hensyn til økonomien. Jeg har en drøm om, at Svanholm på et tidspunkt kan bygge en restaurant over i vores skov, herovre på den anden side af landevejen. Og at vi kan flytte nogle flere af vores servicefunktioner derover. Butik,
behandlerrum og de ting, der ellers eventuelt en opsamling for rundvisninger, som vi har mange af. Og det har jeg blandt andet, fordi at der er mange folk, der er interesseret i at komme her. Og det kan være svært for dem at finde sig til rette, hvis ikke der ligesom er et sted, de kan henvende sig og få nogle ordentlige svar på, hvad der foregår og hvad de har lov at deltage i. Og hvornår de ligesom kommer ind på vores privatliv. Derudover så kunne det skabe noget reklame for os, noget økonomi udadtil. Eller indadtil økonomien selvfølgelig, men et ordentligt ansigt udadtil, fordi folk måske vil få en bedre behandling. Vi mangler ikke noget. Men det er jo en investering, der skal laves der for at få de ting i hus. Det forholder sig sådan, at en tredjedel af dem, der bor her, de arbejder på udearbejde. En anden tredjedel arbejder med at servicere os andre, og en sidste tredjedel arbejder med produktioner herhjemme. Jeg hedder Jakob. Jeg er herregårdspensionær her, det vil sige, at jeg er gæst og ikke medlem af kollektivet. Jeg har boet her i et halvt år. Det, som først og fremmest appellerede til mig over at komme herud, det var fællesskabet. Det viser også, at det er rigtigt. Svendholm, det er den perfekte indianerstamme. En ting, som ligger mig stærkt på scenen, er kollektivets skrantende økonomi. Vi står sådan lige og mangler 1 million. Og det er en kedelig ting i de fleste husholdninger. Og det handler om, at forretningerne fra gammel tid ikke er blevet udstykket og indkapslet i selvstændige enheder i selskaber, som det foregår i erhvervslivet i al almindelighed. Men økonomien i virksomhederne her på godset går i et med privatøkonomien. Og det kan man nu lige pludselig se på, at husholdningskassen er tom. Altså ikke alle virksomheder er lige rentable. Nogle af dem vælger vi direkte at have, fordi vi synes, at vi skal have dem. Det er for eksempel vores gårdbutik eller vores selvforsyning af grøntsager. Det er ret dyre ved grøntsager, vi får. Landbruget og de forskellige virksomheder har jo altid været krumtappen her på stedet. Men de bidrager ikke rigtigt, og det handler for en meget stor del om, at virksomhederne bliver faktisk ikke ledet, som man leder virksomheder i al almindelighed. De bliver ledet ud fra nogle stærkt begrænsede privatøkonomiske betragtninger af nogle bekymrede kollektivister, der ikke er meget for at kaste for mange penge ud i det blå, og det betyder, at virksomhederne reelt ikke har en chance for at overleve på markedet. Og det er noget, man grundlæggende er nødt til at gøre op med, enten dreje nøglen eller gøre det for alvor på forretningsvilkår. Det er ikke sådan lige at lave en produktionsgruppe og så køre der ud af med den. Der sker også det, at hvis vi starter en virksomhed op her på stedet, så skal vi ud og kigge på kravene til at starte en virksomhed op. Du bevæger dig langt ud over at kunne nøjes med 40 timer om ugen, hvis du seriøst skal starte en virksomhed op. Og det har vi da haft problemer med. At i tidens løb er der adskillige, der har troet, at de inden for en 37-40 timers uge kunne starte en dynamisk virksomhed op. Det kan man ikke. Det koster. På Svanholm der forsøger vi at tage mange menneskelige hensyn, og man kan sige også hensyn i forhold til miljø og økologi. Og vi forsøger også at tage sociale hensyn på den måde, at der er mange, der får nedsat tid. Der er nogen, der er på førtidspension, der er nogle, som måske en periode er uarbejdsdygtige på grund af, at de har det dårligt eller har fået en arbejdsskade, eller hvad det nu kan være. P.T. er vores økonomi ikke stærk nok til, at vi både kan tage alle de her hensyn og samtidig få flere penge. Men det er noget, vi arbejder meget på. Dels er vi meget i gang med i øjeblikket at kigge på vores mere kritisk på vores produktionsgrupper. Er der simpelthen nogle af dem, som vi simpelthen skal ændre eller nedlægge og oprette nogle nye? Eller nogle andre ting, vi skal gøre for at forbedre vores økonomi? Fællesøkonomien er under pres. Og det handler ikke om, at det er de velbjergede med de gode lønninger, som er trætte af at slæbe penge hjem til alle de nullermænd, der går rundt og ikke bidrager ordentligt til økonomien her på stedet. Det er i langt højere grad
dem, der er gamle i går, de gamle kollektivister, som elsker livet her på stedet, som er rodfæstet her, og som har al mulig grund til at ønske sig at tilbringe hele deres alderdom her, at de begynder at se i ånden, at de skrantende virksomheder skal trække hele økonomien med ned i kloakken. Hvis man tager noget ind omkring pensionister, og at man kan bo her som pensionist, kunne man godt tilføre en eller anden kommentar eller en måde, knytte en kommentar til, som handler om, at Svanholm også skal forynges, eller at der skal flytte til, folk til at overtage det arbejde, som de gamle snart skal forlade, ikke? Eller den gruppe af pensionister. Det er jo inden for en årrække, at det her kommer til at ske, at vi faktisk har en gruppe af folk, som skal gå på pension. Og det betyder, at der skal altså nogle unge til. De små lommepenge er helt entydigt den største barriere overfor at rekruttere nye medlemmer i kollektivet. Fordi folk i samfundet i al almindelighed har en meget højere levestandard end et rådighedsbeløb på 1200 kroner. At nye flytter til, ikke nu Tina og Christian lige kommet til med to små børn og så videre, men det at man har sendt signalerne i en folder, synes jeg faktisk er Jeg fornemmer, at der selvfølgelig er noget med økonomi. Folk er vant til at bruge andre penge. Unge er vant til det. Der er noget med helt selvbestemmelse over din tid. Skal du aftale det med andre, eller skal du ikke? Og de ting sidder vi selvfølgelig i. Og derfor så er vi også sammen med dem og os selv diskuterer vi om vi skal lave nogle andre retninger. Mit behov er ikke i det liv, jeg har nu, at bruge enormt mange penge på tøj, eller bruge enormt mange penge på at gå i byen, eller rejse på charterferie to gange om året. Mit behov er mere at leve i nogle dejlige omgivelser i min hverdag, som jeg gør her og med min familie. Og jeg synes egentlig, at de behov, jeg har, dem får jeg opfyldt, kan man sige, som jeg har der nu. Altså, man kan altid bruge flere penge. Det tror jeg, alle mennesker kan, og det kunne jeg også godt, helt sikkert. Men det er ikke noget, man kan sige, det bliver ikke noget, hvad skal man sige, sådan en stor ting. Skal I? Ja. Kommer I med? Du vil have Claus Kær. Se. Ja. Tillykke, Claus. An old by any other name. Yeah. I know might read more sweet. Perhaps the song.